Danmark er stadig på pi efter beskyldninger i BT om, at Ole Sohn angiveligt modtog 5,2 millioner kroner fra Sovjet i den tid, han var formand i DKP. Under overskriften "Her er beviserne", skriver BT, at Ole Sohn har modtaget penge fra Sovjetunionen i alt 7 gange i årene 1987, 88 og 89. Første gang de her oplysninger kom frem var i bogen, der hedder "Guldet fra Moskva". Den er fra 2001. Men de andre vestlige kommunistledere, som er nævnt i dokumentet, de har siden indrømmet, at de modtog de beløb, som står på listen. Forfatteren Svend G. Holtsmark fra det norske Institut for Forsvarsstudier anser det for meget sandsynligt, at oplysningerne om Sohn er korrekte. Ole Sohn benægter, at han har modtaget pengene. Og jeg finder det fuldstændig usandsynligt, at Ole Sohn skulle have bedt om penge fra Sovjetunionen. Det ligger slet ikke i de kort, han blev valgt på. Han blev valgt på at skulle forny og gøre op med fortiden og hele det koncept. Og det ville være helt i modstrid med det valggrundlag, hvis han havde bedt om penge i Moskva. Allerede inden byggeriet af Femern-forbindelsen er gået i